Hej YouTube. Velkommen Velkommen til video nummer 2. Undskyld den anden video, men det var fordi den crashede. Vi fortsætter sådan lidt, hvor vi slap. Vi har lige pwned en totalt. Kan du kaste dit ledergear? Jo. Og jeg har ikke ledergear. Det har jeg smidt. Skal vi tage en stjernegear? Ja, så tager en stjernegear der. Og jeg har sgu et ledergear. Sådan der. Jeg kan ikke have resten, men de... Nej, det er fint nok. Ja. Hvor kommer jeg egentlig fra? Det var den, det var det ikke? Det ved jeg ikke. Nej, vi skal bare den vej her. Okay. Men serveren er stadig lidt sådan mærkelig, fordi man kan ikke sådan skrive F home nogle gange, og den fucker lidt nogle gange. Men det går nok. Ja. Yeah. Ej Mikkel, vi skal snart få et sted til faction. Jamen, hvorfor tror du, at du går herhen? Det er fordi, jeg ved, at der er unflamer deroppe. Er der ikke flame eller sådan noget deroppe? Jeg har også skrevet F med F, eller? Og det var det min spøjs blok, der var der. Prøv at se, der var sådan, hedder det der leaf eller et eller andet? Hvad? Der var sådan en leaf eller jeg kan... Rigtig lol. Ja. Nej. Ej Mikkel. Jeg falder bare ind i alle huller, jeg kan. Døst! Mikkel, jeg håber, du har mange pile på dig. For jeg elsker også at bruge pile med den her texture pack. Jeg ved ikke, hvorfor pilen er bare så sej. Wow. Kan du købe verden? Hvad er det for noget pjat? Skal vi have faction her, hva'? Ja. Okay. Så kan du godt droppe dig i kisterne, bare ligesom du ved det. Ja, jeg skal bare lige væk med det træ. Vi skal bo nede under jorden, skal vi ikke? Jo, tak. Men det er bare lige sådan, at vi bare lige har et eller andet. Lige et nip vores ting i. Vi fik lige nogle diamond ting. Gjorde vi? Ja, vi gjorde. Hvad for noget? Bare sådan lidt dårlige ting, men stadig. Nej, tools. Det er rigtig godt at diamond. Ja. Kits. Det er bedre end ødelægge lidt jerntools, synes du ikke? Jo. Okay, 4 bøffer. Wow, det var dårligt kit. Der er også en kit, der hedder Kit Food, der får man 5 bøffer. Og Kit Daily og røv. Kit Once, der får man diamond. Fuld. What, det er sindssygt. Lækkert. Det var mest røv kit, jeg nogensinde har prøvet. Det er Kit Daily herinde. Er det? Ja. Det mest røv, jeg har prøvet derinde, det er Kit Food. Kit Daily, det er dårligere. Ej, Det er ledergear plus det, ikke? Det er da bedre end 5 bøffer. Jeg har 55 bøffer. Der er ikke også nogen i kisten. Mikkel, jeg er lidt bange for, at vi skal dø i den her nat. Det ender med, at der kommer folk og påner os eller et eller andet. Ja, det vil være sindssygt. Ej, jeg skal have et nyt headset, tror jeg. Jeg tror, det er blevet ødelagt eller sådan noget, det her. Det er sådan, det skrætter sådan. Og YouTube, undskyld, jeg ikke har stor skærm, men det er fordi, jeg synes, jeg lagger lidt meget med stor skærm. Jeg synes ikke lige det fedeste at spille med. Ryk dig lige. Okay. Han er gal, ham der. Det er godt. Jeg er bange for, at de kan høre det på videoen. Hvad for noget? Ja, skratten i min venstre. Er det i venstre røv eller noget? Hvad tror du? I den venstre side af røven.
Så er det nu, vi skal ned af. Hvordan Eller skal vi ikke bare bruge en klip her? Mikkel, så bliver vi rated super nemt. Nej. Jo. Gigadrill. Brugte du den? Mikkel på den, nu bruger jeg den også. Jeg foretrækker Superbreaker. Den hedder Gigadrill. Det hedder Superbreaker. Gigadrill Breaker. Nå, hvem var det, der hedder Superbreaker? Det gør den ikke med mig. Okay. Prøv at skal lige kigge ned her. Ej, lige nu der kunne jeg altså rigtig godt tænke mig makro. Men det er jo sygt godt på monstre, de dør på 0,5. Og YouTube, vi kan ikke lige lægge et link til tekstpakken desværre. Det er fordi, at det er min ven Mikkel, der havde sendt det til mig. Han havde fået det en anden nummer eller et eller andet. Jeg hørte ikke rigtig efter. Og Mikkel, det er faktisk godt sted derinde, er det ikke? Så skal vi bare lige have obsidian rundt om. Så kan vi sætte en... Nej Mikkel, du ødelægger det hele nu. Jeg havde lige en plan. Hvad er det? Men prøv at lade være. Men nu skal jeg så til at sætte det der igen. Men det dør jo også af, ikke? Så skulle der være en trappe op her. Og så skal vi i stedet for det her pjat her. Skal vi bare... Det her, det skal faktisk bare ned igen. Det er den her. Kan du lige udlægge de bloks der? Jeg kan ikke udlægge den. Kan du ikke? Okay. Men jeg kan ikke ødelægge mere nu herinde. Okay. Det er meningen, de skal ses nu. Lige den her. Ja, der skal lige en røv eller hvad? Prøv nu at gå væk. Så skal der være en trappe op her, så man kan gå til siderne. Så skal der være kister derovre, og så skal der være sådan et eller andet derovre. Og så også min skal være herinde. Okay. Sæt i havlen. Wow, kisterne ikke. Jeg skal lige prøve at se, at vi har claimet det hele, ikke? Jeg dækker også lige så til. klærlæg. Hvad? Nej, mit lort nåede jeg ikke komme med. Hvad skulle jeg have skrevet der? Hvad? Hvad skulle jeg have skrevet? Ikke noget. Ja. Det var bare lige sådan, jeg kom af med noget det kobbelrøv her. Vil du gerne sådan noget klamt med? Ja. Okay. Må jeg se? Haha. Kan du se, hvor hurtigt jeg bygger blocks? What? Nej. Wow, okay, det kan jeg godt. Ej, hvad vil jeg jo Jeg måske... fik retap, det er da godt det. Ja, det er kraftigt. Det plejer altid at gøre sådan der. Så kan man sætte den der, og så kan man lige sætte ovenpå. Yeah! Og det bliver pænt. Igen YouTube, I pænt kommer til at lægge i description. Mikkel, kommer vi egentlig ikke til at lave det her til en faction let's play? Kunne vi det godt? Jeg tænker, der er jo ikke nogen grund til at lave sådan 4 episoder, og så bare stoppe. Det er lidt... Ja, det kan jeg godt se. Nå, YouTube, så er det tid til slut. Allerede? Ja, det går hurtigt. Nå, vi ses YouTube. Hej.